Den 9. september i år, der bliver min datter og børnebørn opsøgt af politiet i Spanien, hvor de boede. De fik at vide, at de lige skulle hoppe ind i politibilen, og så ville de blive kørt til nærmeste politistation, og de ville så selvfølgelig se hinanden, når de kom til politistationen, og samtidig så ville de komme hjem samme dag. Siden har min datter ikke set hendes børn. De er ganske enkelt, som jeg ser det, blevet kidnappet. Og for ligesom I kan få en forståelse af hele sagen og hvad det går ud på, så drejer det sig om, at Favrskov Kommune i september, helt nøjagtigt den 26. september sidste år, 2024, besluttede at lave en formandsbeslutning om at tvangsfjerne mine børnebørn. Min datter og børnebørn var udrejst helt nøjagtigt 2 måneder før, den 26. juli, til Spanien. Det vil sige, at hele Danmark, jurister og kommuner og politi og hvad der nu ellers findes, der kender bare en lille smule til loven, ved jo så, at det kan ikke lade sig gøre at lave en formandsbeslutning. Det har de simpelthen ikke lovhjemmel til. Men det skete alligevel. Og hvordan kan det så lade sig gøre? Jo, det skete på den måde, at familieafdelingen i Favrskov Kommune tog direkte kontakt til Folkeregisteret i Favrskov Kommune og bad dem om ikke at godkende deres udrejse, det vil sige altså annullere deres udrejse. Og det skete så. De annullerede deres udrejse, så de kunne lave den her formandsbeslutning. Det blev selvfølgelig påklaget til Digitaliseringsministeriet. Det tog faktisk pænt lang tid inden Favrskov Kommune, de lettede bagdelen og fik sendt den klage ind til Digitaliseringsministeriet. Det er ligesom om, at jeg har sådan en fornemmelse af, at de godt kan lide at trække tiden for at kan udføre det, de ønsker at udføre. Så det var faktisk ret lang tid, inden at de fik svar fra Digitaliseringsministeriet på den her klage om manglende udrejse. Det skete 13 måneder efter deres udrejse. Der hjemviste Digitaliseringsministeriet sagen til fornyet behandling i Folkeregisteret. Og det resulterede selvfølgelig i, da Folkeregisteret havde gjort noget ulovligt, at de var tvunget til at tilbageføre min datter og børnebørn som udrejst til oprindelig dato, altså 26. juli, 2 måneder før der blev lavet en formandsbeslutning. Dette gjorde vi selvfølgelig kommunen og Ankestyrelsen, byretten, politi og alverdens andre myndigheder, som vi mente, der var relevant at kontakte. Dem gjorde vi opmærksom på det her og sendte beviser ind på deres korrekte udrejse. Men alligevel så sker der faktisk det, at min datter hun bliver varetægtsfængslet i absentia i juli måned i år. Og de bliver internationalt eftersøgt. Vi kontakter igen til politiet og forklarer dem, det kan I jo sådan set slet ikke. De er udrejst. Korrekt. Men der er ingen, der lytter, der er ingen, der ser på beviser. De ignorerer fuldstændig totalt. Og det hele taget så drejer den her tvangsfjernelse sig sag om injurier, løgne, mavefornemmelser. Kommunen har slet ikke noget som helst beviser for deres påstand. Der er ingen underretninger fra børnehaven, læge, sundhedsplejerske, ingen steder fra. Det er rent sagt totalt pur opspind, og vi har fremlagt dokumentation for alt, hvad de har påstået. Modsat kommunen, som ikke har noget dokumentation for deres påstand. Men ingen lytter, ingen ser. Folk de er fuldstændig ligeglade, alle dem, der burde se på lovgivningen og på både børn og families rettigheder. Der sker jo så det, som jeg fortalte i starten, at de så blev fundet i Spanien, da de var ude at lege på en legeplads. Hvor børnene blev lidt længere hen af vejen, blev sat i en politibil, om min datter en anden, og fik jo så at vide, at de ville ses senere og komme hjem samme dag, men det skete ikke.
I stedet blev mine 2 børnebørn anbragt på en institution for teenager. Totalt indespærret institution med tremmer, og det hele har vi fundet ud af efterfølgende. De kunne ikke spansk endnu. Det var det, de skulle lære, når de kom i skole. Og der havde vi, eller ikke vi, men min datter havde tilmeldt dem ekstra undervisning i spansk, som de så ikke kunne starte op på endnu. Så de kunne hverken forstå dem, og personalet kunne ikke forstå dem heller ikke. Altså, der var ingen, der kunne forstå hinanden. Så i en hel uge var de anbragt et sted uden den rette omsorg og forståelse. 2 børn på 4 og 7 år. Nu kender jeg mine børnebørn ret meget og ret godt. Og jeg ved, at det her har været et kæmpe mentalt overgreb på dem. De har været hjemme med min datter, nærmest fra de blev født. De har været meget lidt i børnehave. Min datter har prioriteret at være sammen med sine børn, da hun havde mulighed for det. Imens hun studerede hjemmefra. Og det har simpelthen været så godt, og det har været fantastisk, og børnene har nydt det. Og på den måde har de jo selvfølgelig også fået et meget, meget trygt forhold. Så sker der det, at min datter, hun kommer i fængsel i 14 dage. Anklagemyndigheden i Danmark ophæver hendes fængsling efter 9 dage, da de har fået børnene. Så kan de godt ophæve den her varetægtsfængsling i Spanien. Men alligevel på trods af det, så kommer hun faktisk først ud efter 14 dage, selvom den blev ophævet på 9. dagen. Vi finder så ud af, at en socialrådgiver for Favrskov Kommune og hendes leder har været i Spanien og kidnappet, som jeg vil sige, bortført mine 2 børnebørn til Danmark. Min datter er ikke blevet spurgt om det, hun er ikke blevet afhørt. Hun har faktisk ikke engang fået at vide, hun er anholdt, eller hvad det hele der går ud på. Hun har ikke været i en retssag om børnene i Spanien eller Danmark for at blive partshørt. Hun har kun fundet ud af efterfølgende, at da hun blev kommet ud af fængsel, at de faktisk har været i Danmark i en uge. De er anbragt på et hemmeligt sted i Danmark, på en institution, så meget ved vi. Men ikke hvor de er. Det skal være hemmeligholdt for både hende og resten af familien. For det kunne jo være, at vi igen fandt på at kidnappe børnene. Det giver jo slet ikke nogen mening. Altså, det er jo ikke os, der har kidnappet børnene. Det er jo Favrskov Kommune og politiet og anklagemyndigheden, det hele har været med til det. Ved at tillade, at de her børn de blev hentet i Spanien. På trods af, at de ikke havde jurisdiktion til det. Et land har simpelthen ikke rettigheder til at afhente nogle børn i et andet land, hvis ikke de er bosiddende i det land. Det er simpelthen imod alle menneskerettigheder, FN-konventionen og jeg ved ikke hvad. Men på trods af det, og alle de beviser, og alt vi har prøvet at sende ind, og jeg efterfølgende har kontaktet Justitsministeriet, vi har kontaktet anklagemyndigheden, Rigspolitiet, Rigsadvokaten, Statsadvokaten, jamen jeg ved ikke, hvem vi ikke har kontaktet, Ankestyrelsen, alt igen for at fortælle det her, det er altså helt uhyggeligt. Der er blevet, og der bliver stadigvæk lavet et kæmpe mentalt og måske fysisk overgreb på 2 børn på 4 og 7 år. Hvordan kan det være rigtigt, at det er tilladt i Danmark? Hvordan kan det være i orden, at danske kommuner og sågar politiet kan bryde lovgivningen? At Ankestyrelsen og byretten, familieretten, ikke kigger på de beviser, de modtager fra familier. De kigger udelukkende på kommunens. Og det gør de, fordi, som de selv har udtalt, kommunen har jo altid ret, de laver ikke fejl. De kunne ikke drømme om at gøre noget forkert. Men der har Ankestyrelsen jo selv nogle whistleblower, og så alle mulige andre selv ud at sige, at de er faktisk rigtig meget i tvivl om, de er de rigtige, de tvangsfjerner. Det er sindssygt det her.
Vi er simpelthen nødt til at skal have en forvaltningsdomstol i Danmark, og socialrådgiverne, de skal kunne straffes. Det er der ingen tvivl om, for det er det eneste, der kan få dem til at stoppe det her ulovlige børnemarked, som de har gang i. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, men jeg har hørt, at, og det kan være, jeg skulle finde ud af det, jeg har hørt, at kommunerne får 1,5 million fra staten, hver gang de tvangsfjerner et barn. Og det koster dem et sted mellem 800.000 og 1 million hvert år. Så kan vi jo hurtigt regne ud, så er der overskud i kassen. Så der er måske en grund til de her tvangsfjernelser. Jeg havde fat i Favrskov Kommunes borgmester, og spurgte ham direkte, hvordan kan det være, at det kan ske i din kommune? Jamen det har ikke noget at mig at sige, men det har det jo. Du er øverst ansvarlig, og du skal faktisk følge lovgivningen. Ligesom have styr på dine medarbejdere, de ikke laver noget ulovligt. Og jeg fik så pænt tilbage, at hvis det var det skulle dreje sig om, så havde vi ikke noget at snakke om, og så blev rød ellers lagt pænt hårdt på. Det er så sygt, og jeg håber virkelig, at der kan komme fokus på det her område, for det er ikke kun os nu, måske lige ikke så mange, der står er udrejst, og hvor børnene bliver kidnappet, men selve anbringelsesområdet, hold det op, hvor sker der mange fejl. Jeg har set rigtig mange sager nu, fordi jeg satte mig ind i det, hvor at kommunerne overhovedet ikke har nogen beviser for det, de udfører. Det er ren mavefornemmelser, påstanden og løgne. Og der er rigtig mange familier, der er blevet lagt og revet fra hinanden på de baggrunde. Det kunne ikke ske i andre lande. Jeg tror, Danmark og Norge er de eneste 2 lande nærmest i Danmark, hvor at det her, det er det, der sker. Selv bare Tyskland, vores naboland, der bliver jo ikke tvangsfjernet nogen børn nærmest, og det er der simpelthen en årsag til, at de tager kun dem, der virkelig har brug for det. Og sådan burde det også være i Danmark. Jeg håber, I vil dele videoen alt, hvad I lige kan, så vi kan få fokus på det her område, og forhåbentlig snart få ændret på noget. Og jeg håber, at den her video, selvfølgelig gør jeg det, håber, at den kan blive bragt så meget ud, at mine 2 børn endelig kan frigives fra det fængsel, de er i. For det har de simpelthen fortjent. De har ikke fortjent at blive straffet for noget, som de ikke har gjort. Tak fordi I lyttede med, og tak fordi I deler.